Den her video vil handle lidt om, lige hvordan man starter software, og så hvordan man åbner og lukker maskinerne. Og jeg vil tage det sidste først. Herovre, den lille maskine, Mini Opticon, der er et stort grønt håndtag her foran. Det drejer man til større ret, og så kan man så svinge op, komme ned i blokken, putte sine prøver i. Når man er færdig, holder stadigvæk toppen af låget, kører tilbage og svinger håndtaget tilbage på plads. Det sker af sig selv, det lyder brutalt, men det er den altså bygget til. Den er faktisk designet til at kunne sidde inde i en pansermandsbesvogn i den amerikanske hær. Så det giver altså lidt krav. Den anden, nummer mere avanceret, den er ikke bygget til at sidde i en amerikansk tank. Der trykker man simpelthen på knappen. Så åbner maskinen. Igen, man kan putte sine prøver ned i. Og I kan høre, at der er en motor, der kører i baggrunden, den stopper der. Og når man er færdig med motoren falder med at køre, så trykker man på knappen foran, og så lukker den. Og det er den måde, man åbner og lukker maskinerne på. Ingen andre. Hvis man prøver at søge at lukke den her manuelt, så får man ødelagt den. Der sidder en ting, der beregner modstanden, så hvis man skulle have placeret sine fingre ind imellem, de bliver ikke klippet af. Det får maskinen til at stoppe, og så åbner den op igen. Så der skulle ikke være nogen fare for færre. Det er nogenlunde ligesom en bilrude i moderne biler med automatisk. Vinduer, sideruder, som kan åbne og lukke, og der er igen, hvis de møder modstand, så stopper de og åbner og helt op igen. Det var lidt om at åbne og lukke maskinen. Så vil jeg bare lige vise, hvordan man starter software. Der findes en ikon, den hedder Barrett CFX Manager. Det åbner man. Og der er 3 brugernavne, man kan vælge imellem, når man kommer til en admin. Det er sådan nogle som Thomas, Merete og mig. Så er det bachelor, og så er det student. Og I logger selvfølgelig på, som det er jer. Vælger altså studienummer. Og så er softwaren i gang. Jeg vil logge på som mig selv. Og I ser, at softwaren kommer op. Der kommer en startup visit. Den har jeg aldrig brugt, så den vil jeg slå fra. I kan bruge den, hvis I har lyst. Det gør ikke nogen forskel. Nede i venstre hjørne af softwaren, det kan I ikke se på billedet, men der vil den sige, at den snakker sammen med nogle maskiner. Og i løbet af et øjeblik, så vil der komme ikoner op på de maskiner, I har installeret. Eller har tændt for til at køre her. Og så er I sådan set klar til.